Hey Joey, skal vi se, hvem af os, der kan slå mest forsigtigt? Klart! Som talt ud af min mund, bror mand! Bup! Oh. Fjerlet. Slå den, bror mand. Au! Øv, jeg taber. Hvor sygt leger vi, hvem kan slå mest forsigtigt? Mm-hmm. Mm. Åh, møj, jeg taber vist. Laver vi det der, hvor vi lader, som om vi vil slå Joey helt forsigtigt, men i virkeligheden slår vi ham hårdt, for det elsker jeg. Hvad? Er det det, alt det her går ud på? Vinder jeg, eller taber jeg? Ah, jeg vinder. Familiemøde. Vi har to vigtige meddelelser. Okay, først har Parker spændende nyt, og så vil far sige noget. Da jeg fortsætter min totalt overlegne akademiske løbebane i overlevsfart, skifter jeg skole i morgen og bliver elev på Ridgewood Gymnasium. Hvad? Vi besluttede os for at lade Parker springe et par klasser over, fordi han ikke blev udfordret rent fagligt. I grundskolen var jeg så langt foran, at jeg underviste i tre fag. Hvilket var fint nok, indtil jeg kom ind på lærerværelset og greb fru Müller i at rode min mad. Hold snitterne fra min frugtige damemenneske. Jeg er så stolt af dig, lillebror. Åh, ja, og vi skal ligesom nok tage dig under vores vinger. Nej, I må ikke støtte ham. Det er en katastrofe, der bare venter på at ske. Parker vil tage alt, hvad I elsker. Han vil gøre det til sit og efterlade jer rallende, og I må genopfinde jer selv. Handler det om grævlingsspejderne igen? Selvfølgelig handler det om grævlingsspejderne igen. Da jeg var grævlingsspejder, kom Parker med i min patrulje, og inden for en måned fik han alle grævlingmærkerne. Det her er Parkers mærker, ja. Og det her er mine. Det mærke er for at have den sejeste bror. Det ene mærke Parker aldrig fik. I vil angre den dag Parker startede på Ridgewood. I vil angre, siger jeg jer. Okay, Joey. Fald ned. Ja, du overreagerer ligesom totalt. Ah, du underreagerer ligesom totalt. Familiemøde er slut. Pete? Skatter? Hvad skete der? Jeg troede, du ville fortælle børnene om dit nye jobtilbud. Ja, men lad lige Parker komme igennem sin første uge på gymnasiet, så... Skatter, der er ingen grund til bekymring. Vi har skabt en meget moden og støttende familieenhed. Mor... Parker sagde, jeg ikke turde kramme min kaktus. Det gjorde jeg. Se Liv og Maddie på Disney Channel. The Veteran Stereo.